Der kommer en på fuld hammer dernede fra. Men det flyver bare ned i. Og du kan ikke se jord. Det er sindssygt, mand! Altså, prøv lige at følge efter ham der. Nej, det kan du ikke ret nå. Det var så sjovt, at du flyve så hurtigt som en bil der. Det kan jeg egentlig godt. Han var lige mod roden på. Bare lige mod roden. Det var lige over mig jo. Ja. Det er så meget sjovt lige at prøve at lande den gang jeg får lidt. Det synes jeg var meget cool. Hva? Bare lige lande lidt. Der kommer to, mand. Det er sindssygt. Det er så stort drømmer. Så er der drømmer. Det er drømmer. Nej, det er helt måde. Det er dejligt små, man. Det er doktor også lige. Ja, det er det. Du kommer på YouTube, Martin. Ja. Og Google Plus. Jeg kunne se et tegnskib bare, så kommer der mere. Ja. Nej. Nej. Du kan ikke nå at lande den. Jo. Må de fandme holde tilbage, buddy. Du skal have buen nemlig ned. Okay. Ej, jeg kunne overveje, hvis der ikke var noget batteri på. Ej, jeg kan zoome ind for sagen, det har jeg slet ikke set. Jeg kan zoome ind her. Der kommer en bil med. Dernede. Stop. Jeg skal dreje, når du lander. Jeg skal lande på græsmarken. Ej, det er sgu for højt. Så må du gå ud og sige stop til dem lige om lidt. Gå ud. Stop. Stop. Videre. Vi har lige fly. Fly til landing. Står der med 2 stopskilt. Stop. De der. Nej. Der er clear. Clear blue. Lige de 2. Den kan ikke sætte i fart, den der skal bremser med. Nej. Ej, for helvede, du er ikke en bil. Det ligger klar til landing. Der er bakker. Altså, den der følgesej. Satan. Ej, det er faktisk meget nice, det der. Det er meget godt lande. Endnu en modelflyvning, ja. For satan. Crash. Ja, det kan jeg godt skrive. Ja, så er der crash. Half crash. After landing. Der er meget strømmer på. Der er nok. Der er kommet en bil. Prøv at flyve lige imod forruden på den. Jeg svæver. Jo, de tager lige imod forruden. Det var derfor, jeg havnede i marken. Har det bevis? Nej. Bevismateriale, det kender jeg ikke noget til. I ødelægger videoen, dreng. Det ved jeg godt, ikke? Ja, det sætter bare lidt bestemt til over. Skide godt, Thijs. Det lander en vandflod. Og så kværner den lige, det kunne være på. Er der ikke mere strøm på nu? Abu!